Til min YouTube-kanal igen, og denne gang har vi skal vi lave en smagning, og det er popcorn-smagning med forskellige varianter, altså hvad vi lige kunne finde. Og jeg kan ikke huske det. Paprika her, og sweet, sød, og butter smør. Og så har vi også den originale, så vi skal smage os til. Og vi har reservedele, hvis vi nu skal løbe. Hvis vi skal have en indimellem. Ja. Og vi har vand ved siden af. Vi har vand ved siden af. Og vi har vores gæst med, det er så Isbjørn. Og hun vil gerne være med, så det tænker jeg, hvorfor ikke. Det er altid rart at have nogen med. Så, men synes du ikke, vi skulle være i gang? Jo. Ja, vi tager bare en efter en. Jeg tager kun en enkelt. Jeg elsker, hvad man lige prøver. Smager ikke rigtig noget? Nå. Smager ikke så meget af det, jeg troede, det var. Sweet. Eller skal du have en imellem? Det gør jeg for at få... Åh, men jeg kan mærke, at det der er... neutraliseret smag, ikke? Ja. Ja, dem der smager ligesom de der popcorn, hvor der man nok kan få med forskellige farver i. De der farvestof popcorn. Dem prøver jeg mig ikke om. Nej. Det gør jeg ikke. Mad for... kunstigt. Mm. Alt på, ja. Så skal vi have smør. Det er for fint. Ja, det er smør. Jeg tager den der rigtig gule, det der, hvor de virkelig er. Ja, det er min lille ja. Skål. Skål. Ja, det er smør. Det er smør. Ja, det er svært. Ja, det er svært. Oha. Det var en godt nok smør. Ja. Oha. Nu skal vi have nogle. Normal popcorn. Ja. Den kender I jo godt. Og så skal vi give dem 1-10. Tror jeg, vi skal have. Min etter er den normale. Ja, det er min nummer 1. Det er i hvert fald den højeste. Den bedste. Det er 10'eren. Det er dem, vi er vant til. 1 her for mig, det er smør. Ja. Og så ligger den her sweet på en 2'er. Og den her kan faktisk rykke det helt op på en 5'er. Med paprika. Ja, den her er... Det var... smør? Ja. Jeg var ikke så vild med det her. Smør? Fint. Ja. Og så kommer den her så med butter. Og sådan sidste krydder jeg egentlig godt. Okay, jeg kan godt lide. Nok fordi jeg smagte lidt krydret, jeg kan godt lide krydret mad. Ja. Ja. Men vi skulle jo udnytte, at du har fået en mikroovn. Ja, jeg har fået en ny mikroovn. Det købte vi i forgårs. Og så købte vi også en... hvad hedder sådan en... kaffemaskine. Ja. Sådan en... med kapsler. Kapsler. Så det var ikke en lille en. Skal jeg have noget vand? Så. Skål. Det var en lidt kort video, men det var også bare det, vi skulle prøve at lige lave en hyggelig video med at smage de forskellige popcorn, så I kunne se, hvad vi synes, hvad der var hvad og hvad vi kunne lide. Så jeg vil også sige tak fordi at I så med, og tak fordi at Diana hun ville deltage. Så vi ses og have en rigtig god dag, og når I ser den. Hej.